DA400 er en adgangskontrol. Den kan håndtere fra 1 til 20 døre og op til 2500 brugere. Det er et modul, som bygges op i 1, 2 eller 4 ad gangen, og så kan man ellers bare opgradere op til 20 døre. Man går ind og får forbindelse til den ved først at køre den her smart config og derved finde sin 400, dobbeltklik på den, og så hopper man direkte ind på hjemmesiden og så logge ind. Nu er jeg kommet forbi loginet. Og her kan man sådan set allerede nu gå ind og betjene dørene. Sådan der, der kan man se, at døren den åbner. Og hvis jeg gik ind og åbnede den, ville man også kunne se ikonet her for åben dør. Man går op under brugerne. Jeg har ikke nogen brugere på endnu, så der går man heroppe i toppen. Jeg vælger lige at oprette en testbruger. Og ham kan vi kalde lidt eller andet. Det har ikke noget at sige, vi giver ham gyldighed hele tiden. Jeg har lavet et par kategorier herinde, der hedder adgang firma og adgang fordør. De to andre, det er standardkategorier, hvor et full access, den giver adgang til samtlige døre, der eventuelt kommer på sigt i systemet også. Men man kan fx bare sætte den til adgang fordør her, og der kan man så også give ham yderligere kategorier, fordi hver kategori har også sin egen tidszone. Man kan gå ind og oprette en brugerbrik. Det kan være alt muligt sådan set, for at den kører både infrarød og Bluetooth og NFC og you name it sådan set. Der er en hel masse forskellige, man kan proppe på den her inklusive stregkodescanner. Jeg har proppet en USB-læser på her og bare kører 125 kHz proks. Så når jeg præsenterer min brik på her, jamen så kommer nummeret sådan set ind. Så kan jeg gemme, og jeg har allerede nu adgang til døren. Jeg går lige over på forsiden igen. Under kategorierne, der kan vi se dem, jeg har lavet her. Hvis vi kigger på adgang firma for eksempel, så kan vi se her, at det er navnet. Og min tidszone her, det betyder, at jeg må komme ind fra 8-20, og den tilknytter nu alle dørene i den tidsperiode. Så det er min opsætning for den der, og døren, den der hedder fordør, den indeholder kun fordøren, så man kan se, at der er kryds ved den, og i samme tidsperiode. Og tidsperioderne har vi hernede, og der kan man se, at jeg har lavet den her standardkategori, som følger med. Og der kan vi sådan set bare drøne derudad til hvad man nu ønsker, og så i sidste ende gå ind og gemme det. Der har vi gemmetasten heroppe. Jeg ønsker ikke at gemme det pt. Man har også mulighed for at lave sin egen feriekalender, og så på den måde sørge for, at dørene de er lukket, når den når til en ferieperiode. Dørene hernede, der kan man se, at jeg har et print på med to døre på. Og hvis man kigger på selve døren, så kan man se her, at hvad det er for en type adgang. Det er lidt afhængig af grafikken på døren, vi har heroppe. Om det er en ind- og uddør, det kan godt være, at man har en brugertælling på. Om man skal gemme, når man trykker på knappen for at komme ud, og hvilken læsertype man har her. Og om tilbagemeldingen på døren er forbundet, det vil sige, at man kan se, at døren åbner eller lukket. Og så kan man her for eksempel lave en åbningstid på. Nu har vi ikke lavet en åbningstid, men man kunne godt lave en tidszone, der hedder fra 9 til 16 hver dag. Og det kan man så bare køre ind her. Forbudte tidszoner, det betyder bare, at man kan have en periode, hvor at udvalgte brugere ikke har adgang til døren, og selvfølgelig også, hvor adgangsperioden, den åbne, åbningstiden, den lukker. Så det er dørens opsætning, sådan lavet i en hast. Udover det, så har vi mulighed for at definere netværket, om den skal have en fast IP, etc. Og vi har mulighed for at opsætte flere end selve hovedmodulet her, sådan så vi kan ekspandere op til de 20 døre. Mulighed for rapportering selvfølgelig, og så hvornår den skal nulstille etc. og hvad udgangen skal bruges til. Udgangene kan man jo bruge til at indikere på, om der er nogen i huset, hvad for en udgang der skal være, alarm, sirene og den slags, og forvarslings. Og så kan man gå ind under operatører, og det er selvfølgelig vigtigt her, at man laver nogle operatører, sådan så at hver enkelt bruger, der har adgang til systemet, har sit eget login. Og så er der det her teknikerfelt, hvor vi går ind og kigger på status på en af udgangene. Lidt tørt og kedeligt. Men det er i bund og grund en DA400. Udover det, så er der et API til den her DA400, så man kan faktisk skrive til den direkte udefra. Og på den måde kan man så udvide eller lave et avanceret adgangskontrol ved hjælp af en opkobling til en ekstern database eller lignende. Og det er sådan set lidt kort fortalt, hvad DA400 gør.